Hejsa, velkommen til køkkenskolen. I dag er vi røget udenfor, for vi skal grille. Vi skal lave duet af svinemørbrad og svinelever. Og så skal vi have lavet en sauté på fålover. Og så skal vi have kogt nogle perlby i fløde og sødmælk. Men jeg starter med at tage min gryde til min perlby. Så min sødmælk op i. Min fløde. Jeg tilsætter en lille smule vand, så det ikke skiller på munden fornemt. Kom lidt salt i. Så den til at koge. Skru op på den grill. Tomater. Skal jeg stille den af? Skal det med kvarte? Ramt citron. Skal den af? Skal den? Skal den skiver? Tak for gulrødet. Skal den. Jeg tager lige en pande til side, fordi den var ved at blive lidt varm. Prøv at se. Så tager jeg mine gulrødder. Skal jeg have trekanter? Så tager jeg min glaskål. Skal jeg stille den af? Så skaller jeg min glaskål. Albert, vi skal koge cirka 25 minutter, så det er stille og roligt. Der er god tid. Glaskål. Skal jeg have dem i små skiver? Jeg har halveret, men så har jeg skåret dem i grøntsagerne. Skal dem i skiver igen? Skal dem ned.
det er jo selv, den skal bruge til at tage noget med. Slakken. Kom med lige. Med der mine lever i. Så er vi svinemøkker. Skal den sene af, der sidder herpå. Og en tur, der fisk, fedtretter, rester. Så er det også en grill. Smøren i gang. Vender den. Smøren igen. Så har jeg prøvet mig selv at købe. Glaskål. Kom nu over på panden. Hvis hun er begyndt at blive brun, kommer jeg min løg på. Prøv at sætte peber. Så
smør, men det er bare ganske mye mad. Hadelamsolie. Skrabe gulrødder. Når der er lever, så er det altid en god ting at vente i mel. Alt det her kan nemt sidde fast, især på en bøl. Det er også det, der kaldes for myresten-stegning. Om det er godt, at de er grove hakket, når du de er vendt færdigt. Selv for at smagerne de får den der struktur i sig, at de bliver voldsomt, det ser robustigt ud. Grunden til at komme citron i, det er for at give den den der søde citrussmag. Den får man så lidt varme. Så det er tid til, at jeg skal have lever på. Både med salt og peber. Sådan en lever, den skal ganske lidt, så det er lige for en tænderet også. Boa.
bløde. Så den er i vodka. Når det så tager færdig. Så er nu klar til anret. Perlbyggen lige er gået færdig. Kinebrød leveren er klar. Og vores konstitutat er klar. Så. Det er sådan en palbyg. Så klæder min pandbyg lidt ud. Kommer min grøntsager ud over. Jeg er med i bunden. Den ene side. Har du med, hvor jeg er ovenpå? Leveren der er simpelthen smør, så du kan faktisk bare prikke den i den, så du kan få det til et stykke af den. Jeg tager mine svinmøbber, så skal jeg skrive. Og fra haven af, der er skyld. Den er nede i. Så det skal til at se ud. Er den færdig? Det er du lov på, så er du klar til at anrette den. Så siger jeg, god tid.